Velkommen til dette afsnit af Spændende Mennesker. Vi er i dag taget ud for at besøge en meget spændende mand ved navn Carsten. Her har jeg. Hallo. Jeg skal lige den der dokkestation til at virke. Jeg røg lige af serveren her lidt før. Ja, men hold lige kæft, unger. Ja. Ja, men Henrik, jeg bliver nødt til at ringe til dig senere, fordi jeg vil slet få de der unger til at holde kæft. Ja. Hold nu kæft. Det er godt. Se. Hvad vil du? Hvad er der? Hedder du Carsten? Ja, det er mig, der er Carsten. Det er mig, der er Carsten. Hvem er du? Jeg er Bjarne Rolfe. Jeg kan nå søveren. Hej. Skulle du interviewe mig, eller hvad? Jeg er lidt småt travlt. Digital Hav, det der arbejde. Jeg ved ikke, om du kender det, jeg er sådan noget teknisk produktchef, ikke? Det er jeg. Hvornår får du egentlig tid til dine børn? Ja, må du være. De er der bare. Sex er lykken. Børn er ulykken. Det er det, der kommer ud. Det er jo ligesom hvis du spiser kål, så får du dårlig mave, ikke? Så hvis du har sex, så får du børn. Kan du vente på sekund, at du er et meget dårligt lys lige nu? Ja, jeg venter. Hvis du går stærkt. Kan du komme et sted, hvor der er lidt bedre belysning? Ja. Det går. Hvor der er bedre lys her i denne hus? Jeg tror, hvis vi kan få den yngste derinde til at... Du ved det. Hvad så far streg? Hvad så far streg? Far streg? Hallo, far streg? Prøv lige at kigge på far. Prøv lige at sætte smil. Kig lige på far. Nå. Det bliver lidt mærkeligt. Hvad far streg? Det bliver lidt skøre, når man ikke tager sig af dem. Har du skæg? Ja, jeg kunne se far skæg, ikke? Han ser mig ikke så meget, så han er ikke lagt mærke til at skæg. Kan du lide det? Anton, må jeg lige høre dig? Hvad synes du om din fars skæg? Du siger, fars skæg er smukt, hva'? Hvordan? Det kameramanden, fars skæg er smukt. Det er smukt. Hvordan er din oplevelse af mangel på far? Nej, du den, ja.